Hej, min ven. Hej, min ven. Goddag, min ven. Hvad laver du lige nu? Goddag, min ven. Hvad laver du lige nu? Jeg har noget at fortælle dig. Jeg har noget at fortælle dig. Åh, det lyder spændende. Åh, det lyder spændende. Min hund er død. Min hund er død. Interessant. Interessant. Den døde i går. Den døde i går. Nå, er det rigtigt? Nå, er det rigtigt? Den kom til at spise en radioaktiv chokoladebar. Den kom til at spise en radioaktiv chokoladebar. Ah, det tror jeg ikke på. Ah, det tror jeg ikke på. Så nu er jeg lidt ked af det. Jeg er så skæv lige nu. Min hund var så dum. Nå, det vidste jeg ikke. Nå, det vidste jeg ikke. Åh, du er sådan en god ven. Åh, du er sådan en god ven. Ja, det sagde din mor også i går. I morgen vil jeg købe et nyt kæledyr. Er du sikker på det? Forstår du, hvad jeg mener? Nej. Nej. Nå, men jeg bliver desværre nødt til at gå nu. Vi snakkes ved. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Min ven.